forberedt på det? Jamen, FCK er selvfølgelig godt forberedt fra den første kamp i Tyrkiet, men også de resultater, de har haft, blandt andet 0-0 mod Bayern München på udbanen, sejren over Manchester United. Det har betydet, at de europæiske står rigtig godt rustet, så de er forberedt, virkelig forberedt. Yes. Mange tak for det. Det er fint. Bayern Munich for a crucial draw, but hold your breath because Jakob Niestrup's side is dancing on the edge. A stunning European campaign clashes. Velkommen til pressemøder, dagen inden FC København mod Galatasaray. Velkommen til Parken og til København. Jeg der har rejst herop. Vi har cheftræner. Galatasaray artık ya Hera ya Mero. Çıkacağız, ya alacağız ya yenileceğiz. Beraberlik hiç düşünmüyoruz. Yani beraberlik imkanı sıfır gibi bir şey. Bu maçı ya alacağız ya vereceğiz. Galatasaray'ın tekniğiyle Kopenhagen'in fiziğini kıracak. Evet, teknik oyuncuları güçlü. Evet.